hvad det nu var? Mors lille baby. Bastian! Balthasar Buks, hvad er det, du flygter fra? Det var midnat i Hyleskoven, og stormen susede i toppene på de elgamle kæmpemæssige træer. I en lysning under en vældig rod sad en natalf og en klippebider. Kejserinden er syg. Det er som om, der er en forbindelse mellem hendes sygdom og intethed. Du skal finde kuren mod barnekejserindens sygdom. Du er vores eneste håb at træve. Det er dig, der er Morland. Lykkedrager, vi er ret. Vi svømmer i himlens luft. Jeg har studeret oraklet hele livet. Fukur, jeg er nødt til at komme afsted. Heldigt, at barnekejserinden har træve. Du må skynde dig. Tiden render ud. Snart findes jeg ikke mere. Hvem kan give barnekejserinden et nyt navn? Tænk, hvis det er mig. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme derhen. Hvordan? Fukur! Fukur! Jeg skal finde et menneskebarn!